Vi har tænkt os at spise nogle chilier. Og de er rigtig chili. For at fejre vores nye partnerskab, hvor vi laver video sammen på YouTube. Luca, vil du have igen? Ja, det vil jeg da gerne. Det er de her små basser, vi vil spise. Vi vil ikke spise de her store, de er alt for milde. Vi har både sådan her, sådan en stor, og så de der små, Så er det der. og så den her. Det er nemlig dem her, dog. Og de stærkeste. Og så siger Og der piller man lige toppen af, for det så vil det bedre. køkkenrulle, så vi kan... Bygge det på. Hvordan helvede tager du den der top af? Du piller det bare sådan af. Fuck, giver du lige sådan af? Det er for underligt. Sådan. Okay, og vi snyder ikke. Når jeg siger nu, så putter vi den ind i munden. Ja. 3, 2, 1. Hvad så er det? Det er så min. Ja. Skal du have noget med dig også? Ikke nu. Han er væk. Det er mit med. Det er mit med. Jeg tager et skål. Skål for det. Det var så det her chili, vi fik der. Ej, mit vand det løber af mig. Men. Vi er ved at dø. Nå satan, der var godt nok skarpt, den her der. Vi er ikke rigtig mænd, for vi kan ikke tage de der chiller, de er fandme stærke der. Men det er godt for man forbrændingen i gang. Og det kan jeg love dig for. William nu! Kom Luca! Nu er det bedste lag, men ikke helt. Men vi er ikke rigtig mænd, kan vi jo godt sige, fordi... Okay, hvis jeg fik nogle penge for det, ikke godt, så kunne jeg sagtens spise dem, men... Det siger du. Det gør jeg, ja, men det kunne jeg faktisk godt. Hvad skal vi sige farvel? Ja, men vi skal lige have en... 2 sekunder. Det var sådan noget chili der. Det er i hvert fald stærkt, og det smager godt. Og så vil vi sige tak fordi I så meget på den video. Ja. Hej hej. Hej. Tak fordi I så det her. Ja. Okay, det er vist det dag nu i hvert fald. Ja, vi vil i hvert fald sige, at det var ret stærkt. Det var rimelig hot. Men man kan godt forstå, at Chili Claus han higger. men som vi sagde, det er fordi vi fejrer nyt partnerskab, mig og Lars, hvor vi laver video sammen. Der kommer nede i bunden, hvad Lars' kanal hedder, og et link til min Facebook-blog, hvor jeg lægger video op af det her også. Nemlig. Tak fordi I så med.